apocalypse. Halløj, så velkommen tilbage til kanalen. Det er til sådan 1400. Jeg er i gang med noget god gammel, ja, Battlefield for Finlander. Så prøv at se her, hvad skal vi have fat i? Vi skal have et våben af et eller andet. Ja, Severinsen har ikke den. Hvad er jeg egentlig leder efter? Jeg leder bare efter våben. Skal prøve at se her, hvad har vi den her? Skal vi se. Jeg bruger godt våben. Jeg kan egentlig ikke huske halvdelen af de her våben her. Skal vi prøve at se her. Vi kan customize våbenet også. Flashfire. No attachment. Eller salt. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg prøver at køre salt. Det var den. Det var den, jeg skulle have fat i. Det var skarren, jeg skulle have fat i. Den har suppressor på, og... Nej, vi kører ikke med flare. Vi kører med den der. Tactical light. Ja, jeg kan godt køre grip. Sådan der. Må gerne med sort. Det gør ikke noget. Det er flere, vi kører med medic bag. Frag grenades, whatever. Ja. Yeah. Det skulle vi ikke have gjort. Au, skal du have. Inden så blev jeg skudt ned, og så er han bare dårlig til at flyve. Det er... Ja, det kan være begge dele. Godt så. Godt så. Det er ved at være lang tid siden. Men jeg har tænkt mig, at der er også en lille miniserie her, som hedder... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde den, men nok Throwback Thursday her. Torsdags hygge. Med gamle titler. Battlefield for eksempel her. Godt så lad os se her, om vi kan prøve at se. Hvor meget er jeg så inde på midten herovre? Vores egen, tror jeg. Sygt, det ser ud. Holy fan. Ja, det må jeg se bare. Just east of where you're at, there appears to be a hostile machine gun. Det har jeg ikke så godt med den her bil. Just
væk. Be advised, objective Charlie is now under our control. Okay. You hit the village. Nej. Jeg fandt ud af, jeg var der. Det var lidt ærgerligt. Men det går nok. Okay, der var en anden køretøj også, det havde jeg ikke lige helt set. Det gjorde penge næst. Jeg tror, vi tager en ingeniør. Skal vi koste mig sådan en våben her? Kan vi det? Jeg tror, jeg bruger den der. Potato grip, ja, helt klart. Den tager vi. Den er fin. Det er godt. Vi tager den. Vi hjælper ham der. Det var heldigt, det der. Kunne se mig helt derop eller helt dernede, ja, det ved jeg ikke. Op nede, det ved jeg ikke. Og så jeg. Vi skal holde det, vi skal holde det, sådan det var. Grene sprang i luften. Ah, hej! Godt så, ja, jamen, det skal også til en gang imellem, ikke? Godt så, hvor var det, de var heroppe på den side her, tror jeg.
meget, der kom der bare en den anden løg fra. Okay, okay. Karin Mikkelsen. En bandit. Ah, der er en. Det er vores. Hvor er I fra? Gunsu Ghost 23. En bandit. Gunsu 23 igen. Gunsu Ghost 23. Det må du ikke. Det går ondt. Det er vores. Smadre nu. Au. Kampvogn lige i hovedet. Igen. Et skud, så burde det næsten være smadret, den der kampvogn. Selvmord på højt plan. Det gør lidt ondt.
Ah, fik jeg været derinde, tror jeg. Ghost igen? Altså! Må man ikke? Jeg kommer i fred. Eller... hvad nu gør? Ja, der er ikke så meget at gøre her. Vi venter på, at der er uden nogen, der... når vi spawner, så tager vi da bare sådan en tilbage. Så det er bare det ud af. Det skal nok ikke gøre, det vil vi uden over, så vi skal blive her. Det er snydt, det der. Ja, okay. Tager vi det. Vi tabte, hvad der sker. Men jeg håber, I nød lidt god gammel klassisk Battlefield 4 gameplay her på Siege of Shanghai Conquest Mode. Så der vil selvfølgelig komme flere videoer forhåbentlig ved det. Jeg ved ikke, om det vil sige Shanghai, eller om det bliver en anden map. Det finder vi ud af en anden dag. Men hvis I gerne vil se mere Battlefield 4, så må jeg meget gerne skrive ned i kommentaren. Så vil jeg gerne lave nogle flere videoer selvfølgelig, hvis I er interesseret i det. Der kommer selvfølgelig også en masse andre videoer hele tiden, men del, like, subscribe, som I plejer. Tryk på notifikationsklokken for at få oplysning om nye kommende videoer, eller nye videoer, der bliver uploadet selvfølgelig. Og med det, jeg kan kun sige, jamen vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.